Jeg går en læg af somewhere in between. Vægten er venstre. På shuffle, frem på højre. På 1, 2, shuffle, 3. Step, turn. På 5, shuffle, frem. Gå frem igen. Gå 1, 2, shuffle, 3. Og i og 5. Trippel 3 frem. Side, op og cross shuffle. 1, 2, side, op og cross shuffle. 5, side, behind og heel jack. 1, 2 og 3 og 4 igen. 5, 6 og 7 og 8. Stomper hold. 1, 2, ball step og 3, touch. 4, drej en kvart til venstre. Gør det samme. 5, 6 og 7. Rush, hold, cross hold. 1, 2 til side. 3, gas en kvart over venstre. 4, 5, 6. Shuffle frem højre. 7 og 8. Rock and touch. 1, 2 tilbage, 3, touch, 4, shuffle, 5 og 6, step turn over højre, 7, 8, fortsæt rundt, shuffle her, 1 og 2, rundt tilbage, 3, 4, coaster, 5 og 6, shuffle frem, 7 og 8, så er vi færdige. Går en sammenhængende vej, vægten venstre, går frem på højre, på 1, 2, shuffle, 3, step turn, på 5 og shuffle frem, gå frem igen på 1, 2, shuffle 3 og 4, hoppe til 3, frem, side, hop og kroge, shuffle 1, 2, side, hop og kroge, shuffle 5, 6, 7 og 8, heel jack, 1, 2 og 3 og 4, 5, 6 og 7, stomper hold, ball step, 2 og 3, dig og gør det på 5, 6 og 7, go for 8, 1, 2, side 3, yes, 4, 5, shuffle frem, rock og touch, 1, 2, 3, 4, shuffle 5, og step turn, shuffle half turn, 1 og 2, vi går tilbage, og coaster, shuffle frem på venstre, forfra i bord, 1, 2, that's it.